Hej og velkommen her til Hyggeonkel, hvor nu jeg vil pakke sig og spille eventyr og pirater op. Det er en udvidelse til Zetler-spillet. Så den der først og fremmest, så er der jo spillereglerne. De er på mange sider, men det er ikke fordi det er så frygteligt besværligt, hvis først du kender grundspillet. Det er bare en masse forskellige scenarier, man kan spille igennem her. Nogle poser til at have det hele i, og nogle poser, hvor det hele det er i nu. Så er der så alt det her pap, der skal trykkes ud. Det er der masser af. Prøv at se her. Hvad? Vandstykker og fisk og skov og... Hvad har vi? Ja. Masser af nye ting. Køb det af mig hos Hyggeonkel. Tak.